Marfeldt 1-1 mod Hobro her i dag på Kapellesborg Stadion. Hvad er det for en følelse, du står med efter kampen? Det er sgu en lortefølelse, for at være ærlig. Altså, jeg synes fandme, vi er godt med. Vi ligger godt pres. Vi har nogle perioder, hvor vi ikke er helt på toppen, men ellers så synes jeg, vi dominerer med stor del af kampen. Så det er en følelse af, at vi skulle have vundet. Helt klart. Langt hen i kampen står der 0-0, men så får vi hul på byen. Fjong, han scorer til 1-0, og mange, der var på stadion, de regnede med, at nu der 3 point på kontoen. Men så sker det sidste kampen, der får Hobro et straffespark. Hvordan ser du situationen? Jeg synes, det er tyndt. Altså, nu skal jeg passe på, hvad man siger om dommeren, men som jeg ser det, så hopper Maddy op og vinder en duel, og så er der en mand, der ikke hopper lige så højt som Maddy, og så er det jo klart, at Maddy skal jo ned igen på et tidspunkt, og så rammer han ham på vej ned. Altså, det er sådan lidt... Jeg tror ikke engang, Maddy ved, at han er der. Jeg synes, det er latterligt, og det er skidt måde for dommeren at bringe sig i centrum på i hvert fald. Det synes jeg ikke var for tjent overhovedet. Selvom det blev til 1 point i dag, så føles det vel som et nederlag? Ja, altså... Vi kan helt klart tage nogle ting med. Vi havde noget at bevise fra sidste weekend, og jeg synes, vi kom med en helt anden energi og viser folk her på stadion, at de har grund til at komme igen. Vi får ikke de 3 point i dag. Det er ærgerligt, og det er en lortefølelse, fordi jeg står virkelig med en følelse af, at det skulle vi. Men vi må tage det med, at vi rent faktisk står med en følelse af, at vi skulle have vundet kampen og se positivt på det, og så må vi arbejde videre, og så må vi tage de 3 point næste weekend.